ja, mor. Og så... Har du sidst lagt den lidt? Nej, jeg siger bare, at jeg glemte den derhjemme, ikke? Det er jo selv sig selv. Skal vi spille videre, eller hvad? Så du er sikker på, at du Skal vi spille videre? Ja. Skal vi ikke gå ud og spille noget fodbold? Jo, vi skal ikke spille fodbold fra... Skal vi så ikke spille senere? Jo. Husk det. Ja, far. Gå nu ud. Nogle timer senere. Er du klar, Søren? Til hvad? Skal vi ikke gå ud og spille fodbold? Det har jeg glemt alt om. Jeg skulle til at lave lektier. Så må vi gøre det en anden dag. Yeah. Vi skal spise. Kom om lidt. 5 minutter senere. Det er altså nu. Ja, kommer nu. Okay. 5 minutter senere igen. Kom, kraften med sluk af. Kommer nu. Skynd dig. Ja. Fandme.